en video. I dag der skal jeg lave en yoga til. Og den første yogaøvelse er... Er det ikke sådan her? Nej, sådan der. Ikke også? Ja! Nu tager jeg det forkerte ben, gør jeg ikke? Ja! Nu har vi gjort det. Yes. Næste. Måske skal vi gøre det fra siden af. Ja, den vej. I gør det den der vej, så gør det så. Ej, det kan man ikke. Jo, man kan så. Ej, det her, det var jeg mega god til, da jeg gik til ballet. Okay. Ej, har du gået til ballet? Ja. Du har gjort sammen med mig. Ja, det går ondt. Ej! Ja, sådan har jeg gjort det. Sådan der. Og her kommer det næste billede. Jo, og så skal vi ligesom have fat i hinandens hænder. Okay, vi tager lige fat i I skal kunne nå hinandens hænder. sådan der. Okay, vi prøver det igen. Ja, ikke op. Vi skal ligesom binde ind her. Okay, vi gør det. Au. Det klarer da fint nok. Okay, det tror jeg er fint nu. Okay. Ja, tak. Okay, næste billede. Jeg gør det. Jeg kan ikke få fat i foden, vel? Ej, det kan jeg. Er det fint? Ja, det er fint. Næste billede. Det går ikke så godt med det. Næste billede. Det klarer de heller ikke særlig godt. Ja, og så ned. Næste billede. Jeg tror det er sådan her. Næste billede. Nej, det kan jeg ikke. Er det ikke sådan her? Nej, sådan her ikke også. Er det ikke sådan, man skal poppe røven op i luften? Røven op i luften. Ja, det er langt. Rigtig godt. Der kan vi lukke det. Og det var